Du må godt tage det. Kari står der jeg. J-E-G. Nå, J-E-G. Men Heidi, de er jo nogle forskellige farver. Nej, tag den der. Lynfly. Jeg kan alligevel ikke. Er det video, du er på? Hvad står der der? K-E-I. K-A-I-I. Hvad står der? Kai. Jeg skal skrive. Den han tegner med, det er faktisk min, den er farven. Så bed ham om at give den. Sæt dig på plads. Ikke nu. Sæt jer. Giv mig. Jeg tror, jeg tegner forkert. Jeg vil godt få lige bruge den der. Nej, må se. Han her manden skal være sin sjov. Så han bor. Nej, det er ikke.